og velkommen. De næste 10 minutter skal vi bruge på at kigge nærmere på dokumentaren De 7 drab. Og til at hjælpe mig med at kigge nærmere på den, der har vi Ane med os inde i studiet. Hej Ane. Hej. Og tak fordi du gad at være med. Ja. Ved du hvad, jeg tænkte på, om du ikke ville lægge ud med at starte med at fortælle om, hvad den her dokumentar egentlig handler om? Jo, altså det er en dokumentarserie faktisk på 7 afsnit, der handler om 7 forskellige drab. Og det drab, som vi skal se nærmere på i dag, det handler om et æresdrab på en kvinde, der hedder Casala, som har valgt at gifte sig med en mand, som familien ikke har bestemt. Okay, det lyder interessant, må jeg sige. Jamen, jeg kan så starte med at fortælle, at den her dokumentar, De 7 drab, det er en dybdeborende dokumentar. Og det vil sige, i sådan nogle dybdeborende dokumentarer, der er alt tilrettelagt. Altså, der er ingen tilfældigheder i sådan en dokumentar her. Alt er blevet undersøgt til bunds, og det er blevet nøje tilrettelagt. Altså selv de filmiske virkemidler, dem bliver der heller ikke lagt skjul på. Og så er de oftest bygget op i sådan nogle anslag for at fange seerens opmærksomhed. Der er også andre kendetegn med de her dybdeborende dokumentarer, som er interviews med involverede parter. Så er der ofte reportage i, der er forklarende voiceover, og så er der konstruktioner af tidligere hændelser, samt arkivbilleder og journalister, som ofte opfører sig som detektiver, og så er der også meget brug af metaforer. Ja. Og mange af disse kendetegn, dem ser du også her i dokumentaren De 7 drab. Blandt andet så gør der meget hyppigt brug af, at der bliver interviewet involverede personer. Og så kunne det jo være spændende at se på, hvilke funktioner har de her personer i den her dokumentar. Og jeg synes, vi skal starte med at vise et lille klip fra dokumentaren. Så håber vi, at I kan høre og se. Og den skulle meget gerne starte. Trods de var så unge, som de var, så havde de meget bestemt idé om, hvad de ville. Og de ville giftes, de ville have hinanden. Og selvom de var bevidste om, at det var farligt, og de gjorde noget, som var imod familiens ønske, så var det fast besluttet på, at de skulle. Jeg stopper den lige her. Men her ser du et vidne, der sidder og fortæller om de her 2 skæbner, som dokumentaren her handler om. Han fortæller det jo som om det er en historie, ligesom Romeo og Julius. Altså, og det her var bare et eksempel, men der er flere vidner, der får det her til at lyde som om, at det her det er den store kærlighedshistorie, du er med at gøre her. De flygter fra familien, for at de kan være sammen, men det ender ulykkeligt, fordi at hun bliver dræbt, men han overlever til gengæld. Og sådan er det hele vejen igennem, at du sådan fra de her interviewets side, så får du ligesom den her fornemmelse af, at jamen, det er meget mere end bare det her drab her. Det er virkelig en kærlighedshistorie. Og så vil jeg lige vise et klip til, som jeg lige starter. Sikkerheden omkring retsbygningen i København er enorm. Ikke mindst den dag, hvor anklagemyndighedens kronvidne, den 27-årige Ivan Khan, møder op og vidner om den dag, hvor døden indhenter hans elskede Casala på banebåndspladsen i Slagelse. Det var ekstremt rørende at høre ham fortælle om, hvordan de havde været efterstræbt af familien, og hvordan de mødtes med tanten og Ringsted, og hvordan det går op for ham, at noget er galt, og de skal afsted hurtigst muligt i en taxa. Og så er der en bil med 4 gerningsmænd, der er nødt til at følge efter dem, og indhenter dem så på banebåndspladsen i Slagelse. Og høre ham fortælle, hvordan de møder Akhtar på banebåndspladsen, og der opstår et slagsmål med ham, og en mand bliver skudt og falder ned, og da han ligger på jorden, der ser man Akhtars
skyde direkte i Gazawa. Den 27. juli 2006 falder dommen i Østre Landsret i København. Det bliver en historisk dag. Alle 9 tiltalte bliver dømt. Vi får gå løn for vores arbejde, så vi får at vide, det er godt, det er noget. Og jeg har haft ret med det, vi har troet på, at der foregår, og alle er blevet dømt. Samtidig så har vi jo det her med at søge, det skulle vi jo også med, for det skal være. Ja, det du så ser her, det er, at fra politiets side, så bliver du ligesom også oplyst, at jamen, det ender jo godt det her. Politiet gør et fantastisk arbejde. De får alle 9 dømte i den her sag her. Og på den måde, så ender det jo godt med, at dem, at de får deres straf. Og det er det, dokumentaren her ser. Det er den synspunkt, de får vidnerne til at fortælle den her historie. At det her det bliver gjort til den her kærlighedshistorie, hvor politiet også gør deres arbejde ordentligt, og at de har gjort alt, hvad de kunne for at komme til bunds i den her sag og redde de her personer, der var indblandet, og at det så ender med, at de gør deres arbejde ordentligt i politiet, så de bliver alle sammen dømt. Derfor så er de interviewets funktioner i denne her dokumentar altså at stille politiet i et godt lys, og at få denne her historie til at blive meget mere ophøjet, end måske i virkeligheden. Og så kunne det være, at du havde lyst til at fortælle om nogle af de her personers funktioner. Ja. Jeg starter med at tage en her, som er efterforsker i sagen, Peter Outrup hedder han. Og han er ligesom den person, som fører os igennem sagen hovedsageligt. Der er også en anden efterforsker, en kvindelig efterforsker, som også hjælper til. Men hovedsageligt er det simpelthen ham her, Peter, som fører os igennem, hvordan politiet er gået fra det ene punkt i sagen til det andet. Det var blandt andet også ham, som afhørte Akhtar i første afhøring af Akhtar, som er ham, der dræbte Gazawa. Og at de omgivelser, han er sat i, der kan man se, at det er faktisk en meget neutral baggrund, han har. Og det ser man gentagne gange, at alle de efterforskere eller politifolk, som er med, de har en neutral baggrund, som minder meget om hinanden. Som, det her det er faktisk Banegårdspladsen i Slagelse, hvordan de bliver slået ihjel. Og på et andet tidspunkt er det noget baggrund fra København, der blev sat ind, hvor de snakker om sagens foregående i København. Ja. Så er der et andet vidne, som hedder Nasser Khat. Det er en ven af familie, som fortæller om, hvordan faren reagerede på det her med, at hans datter var blevet dræbt med. Han fortæller, at pigen er blevet dræbt, og drengen er ikke død, men det er ligegyldigt, fordi han skal nok dø engang. Altså han fortæller ligesom den her meget voldsomme historie om en familie, som egentlig er ligeglad med deres datters liv, bare så længe den ikke bliver vandret. Han er sat i en meget hjemlig omgivelse, man kan faktisk tro, at der er hjemme ham selv, når han bliver fortalt. Og det er ligesom for, at man skal skabe et tilhørsforhold til ham, så at man skal tro på det, han siger, og virkelig, altså han skal ikke være neutral på nogen måde, han skal være troværdig, og ligesom, ja, have den hjemlige idé, ligesom han har i familien. Så er der endnu et vidne, som er souschefen i rejseholdet. Han tager ligesom rejseholdets perspektiv, fordi rejseholdet blev kaldt ind til den her opgave, fordi at det aldrig er sket før i historien, at mere end en person er blevet dømt for et drab på den her måde, som der sker i sagen. Og der fortæller han om, hvordan rejseholdet bliver kaldt ind, hvordan de ser sagen, fordi de kommer faktisk lidt udefra, og fortæller mere sammenhæng imellem de forskellige medvirkende i den her drabsag. Og han sidder i kontoromgivelser i det sted, som rejseholdet har så roligt på.
zoomet ud, og så kan man se billederne af de medvirkende med, hvordan de agerede sammen i forhold til familiære forhold, eller hvordan de holdt kontakt med hinanden. Og dem her vidner her, de bliver kaldt erindringskilder, fordi de alle sammen har været medvirkende til det. Og det her, det er nemlig ikke personer, som er sat op for at ligne noget, som de gør. Det er de rigtige personer fra sagen. Og det ser man nok her. Det må jeg nok sige. Det kunne vi lære rigtig meget af, det der. Jamen, jeg tror, det var det, vi havde at byde på i dag. Ja, så jeg vil da sige tak for nu, og jeg håber, at du har fået noget ud af de sidste 10 minutters tid, du har tilbragt sammen her med os. Og vi ses jo snart igen. Hej hej!